og hvilke ting man skal tage hensyn. Jeg vil nu gennemgå de regler og krav, der ligger i et handelsbrev, og hvilke ting man skal tage hensyn til, når man skriver et handelsbrev. Først så vil jeg gennemgå noget om opbygning af en handelsbrev. Og i England der har de meget fokus på formalia og etikette, når det er, at man ligesom har de her engelske forretningsforbindelser. Og det er så igennem et handelsbrev. De elementer, der indgår i et handelsbrev, det er brevhoved, reference, dato, modtageradresse, en indledende hilsen, en overskrift og brevtekst, afsluttende hilsen, afsenders navn og signatur, og bilag og kopier. Ja, og i et handelsbrev, der er det første, der indgår, det er brevhovedet. Og det er her, vi finder alle detaljerne om afsenderen af brevet. Og her der skal der så være virksomhedens navn og adresse, der indgår, samt telefonnummer, eventuelt logo, og bank- eller registreringsnummer, og så til sidst ejerens navn. Det næste, der optræder i et handelsbrev, det er det, der hedder reference og dato. Og det her, at afsenderen gør opmærksom på sags- eller overfernummer. Og ligesom det her, at man leder modtageren hen på, hvad det egentlig er, det drejer sig om i det her brev. Og der er der også nogle formalia under det her med datoer, at måneder, det skal altid stå med stor begyndelsesbogstav. Og hvis det er en britisk modtager, man sender til, så står dagen før måneden. Og hvis det er en amerikansk modtager, så står dagen efter måneden. Så når vi til det felt, der hedder modtageradresse. Og det her, det er sådan set bare en lille beskrivelse af modtageren, den som modtager brevet. Der kan indgå noget om, hvilket firma det er, hvilken afdeling det er på firmaet, og så er selvfølgelig adressen på firmaet. Og herefter så kommer så den indledende hilsen, som faktisk er en meget vigtig del af et handelsbrev. Og hvorfor er det så vigtigt? Det er det nemlig fordi, at det er nemlig første gang, man henvender sig til den person, man skriver brevet til. Og så er det vigtigt, at man er høflig og bevarer en tone, som er respektfuld. Og ligesom giver modtageren en indblik i, hvem det egentlig er, der kommunikerer. Og så hvem man henvender sig til. Ja, der er lidt forskelligt om, hvem det nu er, man henvender sig til i et handelsbrev. Og hvis det er et firma uden en specifik modtager, så skriver man til Dear Sirs. Og hvis man kender navnet, eller hvis man ikke kender navnet på personen, så skriver man Dear Sirs eller Dear Madam. Og hvis man kender navnet på personen, så skriver man Dear Mr. eller Mrs. Og så er der de her formalia, hvis det er en mand, så hedder det altid Mr. Hvis det er en ugift kvinde, siger man Miss. Hvis det er en gift kvinde, siger man Mrs. Og hvis man ikke ved, om det er en ugift eller en gift kvinde, så kan man altid sige Miss, så bare er MS. Og det virker sådan lidt mere neutralt, så er man på den sikre side, hvis man ikke ved, om kvinden er ugift eller ej. Ja, så er vi nået til overskrift og brevtekst. Overskriften, den skal tydeligt indikere, hvad det er brevet det handler om. Og den skal være kort og præcis, så man let kan forstå, hvad det er, det handler om i brevet. Og så må den gerne være skrevet med fed skrift, så det virker meget overskueligt. Og brevteksten, den består af 4 faser. Der er indledningen, som ligesom fortæller lidt om, hvad det egentlig er, der ligger til grund for, at man har taget kontakt til modtageren med brevet. Og faktadelen, det fortæller om, hvad det egentlig er, brevet handler om, hvad det drejer sig om. Konklusionen, den gør klart, hvad der skal ske fremadrettet, og hvad man forventer af efter brevet. Og så er der afslutningen, som så ligger op til den fortsatte kontakt, som man ønsker. Så er vi nået til den afsluttende hilsen,
ligesom der også var en indledende hilsen, så er der også en afsluttende hilsen. Dog er den afsluttende hilsen lidt kortere. Og her der er der altså nogle forskellige måder, som man skriver på. Og hvis det ikke er en specifik person, man skriver til, så siger man yours faithfully. Og hvis det er en bestemt person, man skriver til, så siger man også yours faithfully. Og hvis det er en bestemt person, og man kender navnet, så siger man yours sincerely. Og hvis det er mere uformelt, for eksempel hvis man skriver til Dear John, så hedder det bare best regards. Afsender og underskrift. Det er jo så her, man ligesom signerer på den her brev. Og der er der også lige nogle regler, som man skal opfylde. Og det er, at virksomhedens navn står øverst, og så at afsenderens funktion står før afsenderens navn. Og til sidst der er der bilag og kopier. Det er så her, man lægger bilag ind, hvis det er noget, man har med i brevet. Og hvis man har det, så skriver man ENC for enclosure, eller ENCS for enclosures, altså flere bilag. Så kan der også være kopier med, hvis nu brevet det også er blevet sendt til en anden person, f.eks. en overordnet chef, så skal man lige skrive copies eller kopier.